Nå, så lige en lille hurtig intermistisk opstilling for at se, om man kan male malt på en tøjrulle, og hvor godt det går, hvis det går. Tja, det må jo komme ind på en prøve. Forkerte vej. Det røg der meget godt igennem. Spørgsmålet er om det kværsnit. Tja, det er sgu svært at se. Prøv lige at kvæste igen. Jeg kan vide om, når man spænder den, om det så giver en effekt. Den er tung. Prøv lige igen. Ja, det bliver mest mere i hvert fald. Det kan man i hvert fald. Det ser godt. Det bliver nærmest til mel. Succes!